Jan, endnu en sejr. Tillykke. Hvad betyder den her sejr for dig? Den var rigtig vigtig. Det betyder højst sandsynligt, at jeg kravler ind blandt seedningerne. At jeg kommer ind som blandt de 8 bedste på verdensranglisten. Det giver med seedningen forhåbentlig til All England og Schweiz og de kommende ting, og det er sindssygt vigtigt. Jeg kan risikere at rende ind i Lindan og de Tomé og Gade og alle de her i første runde, hvis ikke jeg har den seedning, som jeg nu formentlig får. Jeg er ikke helt sikker nu, men den skulle være okay. Tillykke med det. Her i turneringen, der betyder det jo også, at du så er videre til kvartfinalen. Hvad betyder det for dig? Jamen, det er også et rigtig stort skridt. Jeg er sådan ved at bide mig fast nu, kan jeg mærke. Det er rigtig fedt. Det er det, jeg altid gerne har ville, og det betyder meget for mig, at jeg ikke bare var en døgnflue og lavede 2 gode måneder, at jeg ligesom kan blive stabil i mit spil, og det er det, jeg synes, der er rigtig godt ved det her. For et år siden, der røg du ofte ud i første runde. Hvordan kan du mærke forskellen nu? Jamen altså, man stiger jo med alle de oplevelser, man får, og jo flere og flere af de her succeser, man får, så får man mere og mere selvtillid, og samtidig med, at jeg virkelig stoler på det, jeg render og laver i træningslokalet, det giver jo også en tro på det, når man står derude, ikke? Så det er rigtig fedt. I kvartfinalen skal du møde, det ved jeg ikke engang, hvem skal du møde? Jeg skal møde en fra Vietnam. Nying, jeg har tabt til ham 2 gange sidste år, men det er ved at være noget tid, siden jeg har spillet mod ham. Så jeg tror på revanche i morgen. Held og lykke.